We're the highest rated superstore online. Det her, det er Anne-Sophie. Anne-Sophie finder i onsdags 14.000 kroner uden for hendes lokale tankstation. I stedet for at beholde pengene, går hun ned til politigården med dem, og kort tid efter ringer der en gammel mand, der har tabt sine penge til at betale regninger i december. Det, der sker bagefter, det er, at folk på nettet går amok på hende, fordi de synes, at hun skal beholde pengene selv, og hun er der for dum. Det synes vi ikke, hun er. Vi synes, hun er mega cool. Og for at vise det, så har vi fyldt bilen op med de fedeste produkter fra Elements, Trademade, Kimi, Boutique Pacific, GHD, fra Philips og også masse fra Q-Shop, som hun skal indoverraskes med nu, for hun skal nemlig have verdens fedeste julegave også nu. Lad os prøve at gå ind og overraske hende på hendes gymnasie. Hej. Husk, jeg forstyrrer. Har du en i din klasse, der hedder Anne-Sophie? Ja. Hej, Anne-Sophie. Jeg hedder Jacob. Kusker, jeg elsker vi en person, der er bare ikke så gode. Og vi læser jo også, at du har gjort en god gerning. Og julemanden, han... Det går ikke helt, fordi jeg er julemanden. Han kan godt lide rigtig søde børn. Og det er jo lidt værre i morgen. Det er jul, det er cool, det er nu man hygger sig bedst. Det er julebal i Nisseland, familiernes fest. Med fornøjet glimt i øjet trækker folk i vintertøjet.